spiller ind, som er sulten, som har en vis erfaring og prøvet en masse ting. Jeg er super glad for at være ankommet, selvfølgelig er det. Det gik stærkt lidt pludselig, og der kom lidt skred i tingene. Nu sidder jeg endelig her i idylliske omgivelser. Og egentlig er jeg en lille smule træt af, at det er aften, således at jeg skal vente med at komme i gang med træningen til i morgen. For det glæder mig meget til. Ja, hvad har du af tanker omkring det? Altså, det du har set udefra, lyder som om du glæder dig til det her? Ja, det gør jeg også. Alle kan jo se, hvilken udvikling af FC Nordsjælland de har været igennem de seneste par sæsoner. Danmarksmester det ene år, sølvvinder sidste år. Og så må man sige, den måde, de gør tingene på, spillestil, deres kultur også selvfølgelig, det er noget, der tiltaler mig rigtig meget. Og det har været utroligt vigtigt for mig, i mit valg af FC Nordsjælland, at den måde, de gerne vil spille fodbold på, fordi der føler jeg passer perfekt ind, og det synes FC Nordsjælland heldigvis også, og derfor så glæder jeg mig meget til at bevise, at det er et godt valg, at vi har truffet. Hvad er det, du kan bidrage til med det, som FC Nordsjælland allerede kan? Jamen altså, jeg er jo, som jeg ser det, så er jeg jo en type spiller, som ligner mange af de spillere, der inden har været igennem her de sidste par sæsoner, eller også som er i klubben nu. Jeg skal jo ind og selvfølgelig bidrage med mine fodboldmæssige kvaliteter i kraft af, det kan hurtigt blive meget teknisk, men mest af alt mine fodboldmæssige kvaliteter, hvor jeg føler, at jeg passer rigtig godt ind i den måde, som vi vil spille fodbold på her i Nordsjælland. Og så håber jeg selvfølgelig også, at jeg kan bidrage med en masse erfaring og en form for noget tage noget ansvar i og med, at jeg kommer fra en stor klub, og jeg har prøvet en masse ting, så jeg ved, hvor det er, at jeg kan skubbe på i forhold til, at vi sammen får flyttet FC Nordsjælland fremad. Og der er selvfølgelig, man må ikke sammenligne FC Nordsjælland med FC København, men omvendt så synes jeg også, at der er nogle ting her, som man gør rigtig godt i FC Nordsjælland, som jeg glæder mig til at være en del af. Og som jeg også har været inde på tidligere, så netop den her måde at spille fodbold på, der er der ingen tvivl om, at der har Kasper en spillefilosofi, som han... Som han ved lige nøjagtigt, hvor han vil hen, og der er en plan med, hvordan at vi som hold kommer derhen, og der glæder mig helt vildt til at skulle bidrage med det. Og det, at jeg også i den kommer til at føle, at der er en plan med det, jeg render og laver ude på træningsbanen. Jeg glæder mig helt vildt til at skulle lære nye holdkammerater at kende, og der er ikke noget bedre sted, end at lære folk at kende, end når man render rundt med dem 24-7, som vi gør her på træningslejr. Og ja, igen. Der er bare nogle andre muligheder, når man er sammen hele tiden. Man kan få snakket om på kryds og tværs af hinanden, frem for at man møder ind ude i klubben, og så er man der i 4-5 timer, og så kører man hjem igen. Og det har selvfølgelig også været vigtigt for mig, at jeg kunne nå at være med på træningslejren, i og med at det selvfølgelig også er en vigtig del af en sæson. Sidste spørgsmål her. Du skal spille i nummer 10, så har vi selvfølgelig forventninger om en masse lækkerier og alt muligt, eller hvad? Ja, det må jeg da gerne have. Det har jeg også selv. Lækkerier ved jeg ikke, men jeg håber da, at jeg kan bidrage med de offensive kvaliteter, som jeg har. Og så er det jo selvfølgelig også planen, at jeg skal både være målscorer og oplægger. Så det synes jeg egentlig passer meget godt til nummer 10.